Ja. Det var sådan et et tak til os. Ja. Det, det bliver det jo rent faktisk også, sådan rent målmæssigt. Så, så det er du jo ret i. Din egen indsats? Jeg synes, det første halvleg var meget sød, men det var fordi, at jeg var i trækken i starten, så jeg stod min ankel, så det gjorde sådan pænt rundt. Men i anden halvleg så kom jeg op igen, men så skulle jeg så min ankel ikke. Åh nej. Dit mål? Hvad sker der? Jeg sparker bare, og så kommer den ind. Okay. Du har ikke sådan taget sigte, det var bare at sparke til den? Ja. Ja? Så er det pragtfuldt den igen. Hvad synes du om turneringen her indtil videre? Vi har faktisk slået skolens rekord. Det første gang, vi har slået det. Og jeg synes, det er dejligt, at vi har slået. Er du med til næste år? Nej, jeg tror ikke. Nej, ja, det er ikke. Der går ud, og så er der mange, der bliver skolen. Ja. Måske se, at man på en anden skole. Det kunne vi glæde os til. Skal du spille fodbold i en klub, eller er det kun her i skolen, du har spillet? Jeg spiller grønt.